autisme at blive sendt fra specialundervisning og ind i en helt almindelig skoleklasse. Og det kan Niklas Rønne Christensen ikke klare, siger hans far. Ole Rønne Christensen forstår ikke, at hans 13-årige søn, der siden 0. klasse har fået specialundervisning, nu risikerer at blive sendt ind i en almindelig 8. klasse fra næste år. Det vil han slet ikke kunne overskue. Han har brug for, at der er noget backup på ham og støtte på ham. Ellers så vil han være en af dem, der ligger og render rundt på hele skolen og hænger i gardinerne. I Faxe er et af budgetforslagene, at hver tredje elev ikke længere skal modtage specialundervisning. Årsagen er kommunens dårlige økonomi. Der har direktionen besluttet, at alle udvalg skulle prøve at komme med besparelsesforslag. Og flere andre kommuner har ifølge Danmarks Lærerforening også specialundervisningen med i deres sparekatalog. Det er desværre en tendens, vi ser ud over hele landet. Flere og flere kommuner har sværere ved at give nogle kvalificerede tilbud til blandt andet autistiske elever, sådan som tilfældet er her. Og den tankegang følger ikke den vejledning, som Undervisningsministeriet har udsendt til bekendtgørelse om specialundervisning. Her står nemlig, at hvis en elev fjernes fra specialundervisning, skal det ske på baggrund af en faglig og saglig vurdering af elevens undervisningsmæssige behov. Der kan således ikke i vurderingen henvises til manglende økonomiske ressourcer. Det virker som om, at det er bare et spørgsmål om at spare nogle penge. Det er ikke et spørgsmål om at se på, hvad er barnets tarv. Det får de konsekvenser, at vi ikke kan give eleverne den undervisning, de faktisk har behov for og har ret til at få i henhold til lovgivningen. Men selvom kommunerne skulle komme så langt i deres budgetforhandlinger, at de vedtager de mange besparelser, så er det ikke sikkert, at børnene får en dårligere undervisning. Det er ikke nogen bestemt løsning eller en særlig høj pris, der nødvendigvis er den bedste løsning. Så derfor er det vigtigt, at man går ind og overvejer, hvad er egentlig det optimale over for det her barn. For familien Rønne Christensen må de nu afvente kommunens budgetforhandlinger, inden de kan få vished om, hvad Niklas skal fremover. Som forældre så er det jo ubehageligt at rende rundt med den uvished om, hvad skal der ske for fremtiden. Og i alt bruger kommunerne i dag ca. 7 milliarder kroner på specialundervisning, og det er vel at mærke som sagt til 60.000 elever. Pop-ikonet Michael Jackson begraves i nat dansk tid. Michael Jackson, der døde den 25. juni, skal begraves her på Forest Lawn Kirkegården i Los Angeles. Her ligger mange andre berømtheder som Sammy Davis Jr., Errol Flynn, W.C. Fields og Clark Gable også begravet. Ceremonien for Michael Jackson bliver helt privat. Kun Jacksons familie og allernærmeste venner deltager. Og vi skal til Forest Lawn Kirkegården i udkanten af Los Angeles. Allan Silberbrand, hvad er det præcis, der skal ske? Ja, præcis hvad der skal ske, ved vi ikke, fordi familien endnu en gang holder kortene meget tæt ind til livet. De vil ikke rigtig ud med, hvordan mindehøjtideligheden og selve begravelsen her kommer til at foregå. Andet end at vi ved, at sangerinden Gladys Knight vil synge, og vi ved også, at Diana Ross, tidligere fra The Supremes, vil være til stede. Men derudover ved vi ikke ret meget andet, end at det er meget privat, og vi ved også, at kirkegården her har gjort klar til det store sikkerhedsopbud, der skal være omkring det, fordi man vil ikke have, at fans eller nogen andre kommer i nærheden af den her begivenhed. Man har blandt andet sendt helikopter op i luften med varmesøgende kameraer, så man er sikker på, at der ikke er nogen, der har gemt sig herinde for at kunne overvære begravelsen. Begravelsen på Forest Lawn bag dig, Allan, er det så den endelige afslutning på hele sagen om Michael Jacksons død? Nej, det tror jeg ikke, man skal regne med. Jeg er sikker på, at man i øjeblikket i statsadvokatens kontor, altså anklagemyndigheden her i Los Angeles, sidder og overvejer, hvad næste skridt skal være, om der er en eller flere af Michael Jacksons læger, der skal anklages for enten manddrab eller mord. Og den sag vil komme til at køre meget, meget længe, tror jeg. Vi skal videre til Rusland. Her skal sagen om mordet på den Putin-kritiske journalist Anna Politkovskaja undersøges igen. Det afgjorde højesteret her i Moskva i dag. Politkovskajas døtre håber, at en ny retssag kan fælde bagmændene bag mordet på deres mor. Anna Politkovskaja blev skudt ved sin lejlighed i Moskva for 3 år siden nu. Hun var kendt som kritiker af Kreml herunder Putins krigsførelse i Tjetjenien. 3 mænd, der var mistænkt for mordet, blev aldrig dømt. Irans parlament har godkendt præsident Ahmedinejads nye ministerliste, blandt andre forsvarsministeren, der hedder Ahmad Vahidi. Vahidi er verdensberømt, kan man sige. Han er nemlig eftersøgt i Argentina for et bombeangreb mod et jødisk kulturcenter tilbage i 1994 med en bombe, der dræbte 85 mennesker. I alt 18 ministre er godkendt i Iran, også landets første kvindelige minister siden den islamiske revolution. Nu skal vi på bustur med en gruppe pensionister fra København, der i denne uge er på betalt luksusferie
på Lolland. Det er en ferie, der skal prøve at bryde ensomheden og skabe nye venskaber. Og i dag, som de skal se, gik turen til Knuthenborg Safaripark. For Yrsa Christensen på 82 år er turen til Lolland den første ferie nogensinde. Det er simpelthen så pragtfuldt. Det havde man aldrig drømt om, at skulle komme ud for. For de 11 enlige pensionister er dagens program en safari på Knuthenborg. Op foran i bussen sidder Birte Knudsen på 74 år. Hun har prøvet det før. Jeg har været i Sydafrika på safari, så og vi har boet i nærhytter og sådan noget. Er du spændt på at se, om der kommer en tiger? Ja, der er en lige derovre. Kløten bag ørerne. Så gør den ikke noget. Der er dyr, man bliver mere imponeret af. Hvad kunne det være? Ja, strudser man rider rundt på. Elefanterne, når de går i flok, og næsehornene, ikke? Turen er arrangeret og betalt af Dansk Folkehjælp, som for et par år siden solgte deres eneste og helt nedslidte plejehjem. Nu skal pengene gå til, en gang om året, at sende enlige pensionister afsted for at bygge nye netværker, som det hedder. Nye venner, ved du hvad? Jeg tror, vi ældre er meget sarte. Men ens hverdag, man bor for langt fra hinanden, ikke? Vi bor jo ikke lige ved siden af hinanden. Du burde jo have en souvenir her fra din første ferie. Ja, det kan da godt være. Hvad skal det være? Det kan være, man kan høre havets sus i den jo. Nej, der er ikke noget sus i. Frokosten er stjerneskud på havnen i Nysted. Snakken går, og det skulle den gerne blive ved med efter en hel uges luksusferie på Lungholm Gods ved Rødby. Pensionisterne råder over hele hovedbygningen og et af sidehusene på det nyrenoverede gods. Det er helt i tråd med formålet for projektet. Det helt korte sigt, det er jo at give en flok pensionister en rigtig dejlig ferieoplevelse. En rigtig dejlig ferieoplevelse. Men på længere sigt, så regner vi jo altså også med, at vi kan skabe noget fællesskab blandt de her mennesker. Nogle af dem vil finde sammen, og vi vil som forening prøve at hjælpe dem til at finde noget fællesskab, når de kommer hjem igen. Hvordan har det været at vågne i baronens seng her? Det har været dejligt, og vi har sovet godt. Vi har ligget godt. Det var vi jo spændt på. Men nu må jeg kalde den baronessens seng. Ja, der fulgte ikke en baron med. Nej, desværre ikke. Når de overnatter der igen. Dansk Folkehjælp hedder det, samarbejder med Københavns Kommune, der skal finde de enlige pensionister, der skal i stor seng på luksusferie. En i dag 26-årig overkonstabel fra Rønne på Bornholm fik en idé for 3 år siden. Og så tog han fat. Det hele voksede, og på lørdag er den her, flagdagen. Den dag, hvor de danske soldater, der gør tjeneste i udlandet, skal æres. Her fortæller nyhedernes Ulla Terkelsen fra Afghanistan historien om en mindedag, der er meget dansk, og så alligevel ikke helt. Solen stiger også op i øst i Helmand. Men ellers er der ikke meget her, der minder om Danmark. Her er knastør ørken, her er blodig krig. Lad os sammen bekende den kristne tro. Vi forsager djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Vi er til høstgudstjeneste i Camp Bastion, hvor de forbereder sig på flagdagen og på at mindes tabte liv. Amen. Det er meget vigtigt, at de, som rejser ud, ved, at skulle der ske noget forfærdeligt, skulle de gå hen og dø undervejs i missionen, så bliver de ikke glemt. Vi giver hinanden hånd med ønske om fred. Det er overkonstabel Kim Thyssen, der har fået ideen til flagdagen. Men det skal I også gøre noget ud af hernede, har jeg hørt. Vi prøver. Ja. Vi har nogle idégrundlag på bordet, så ser vi, hvad vi får lov til. Ja, og jeg har hørt lidt om det. Kim Thyssen er i Afghanistan for anden gang. Vi mødte ham i Price-lejren. Jeg er utrolig stolt, og jeg havde aldrig regnet med, at det kunne blive så stort, som det lader til, at det bliver. Flagene er næsten altid på halv i Price-lejren, hvor Kim Thyssen bor. Den sidste måned har været den blodigste siden 2001. Vi ønsker jo ikke krig. Vi ønsker at få landet til at fungere ikke som i Danmark, men måske bare en hel del højere standard end det, de har nu. Det var da Kim Thyssen gjorde tjeneste i 2006 sammen med britiske soldater, at han opdagede, hvor stor opbakning briterne får hjemmefra. Så Kim Thyssen startede sin flagdagskampagne over nettet.
Det har været mails lige fra en soldat til en mor, til en person, som aldrig nogensinde har haft noget med soldater at gøre, og egentlig har haft et negativt forhold til soldater. Hvad enten danskerne synes, Afghanistan-krigen er en god idé eller ej, så tror Kim Thyssen, at et flertal gerne vil give soldaterne og deres pårørende et klap på skulderen på lørdag. Altså i overmorgen, hvor TV2 og også TV2 News transmitterer direkte klokken 10 formiddag, når den 5. september for første gang altså markeres som officiel flagdag til jer for danske soldater, der har gjort eller lige nu gør tjeneste i udlandet. Per Flyng, det der, I kom med i dag, det var ikke godt nok. Nej, det er heller ikke så godt i morgen. Det er meget begrænset, hvad vi får at se af solen i morgen. Til gengæld er der rigtig gode muligheder for at møde nogle byer, og de kan være ret så saftige, nemlig med torden, beherskede temperatur på en 15-17 grader og igen temmelig blæsende frisk vind til cooling, og en overgang, der kommer der sikkert nogle ret så kraftige vindstød. Det kunne godt være noget, der giver restriktioner på Storebæltsforbindelsen. Lørdag også saftige byer og blæst og beherskede temperatur, men så bliver vejret faktisk bedre, yes. Søndag, mandag og tirsdag mest tørt og med bedre chance for sol. Per Flyng, du får æren for udtrykket saftige byer. De der das er vært kl. 22 i aften. 19-udsendelsen slutter i Sydafrika, hvor forskere forsøger at forudsige fremtidens klimaforandringer ved at undersøge fortiden. Og de her små lokale beboere har en hel del med forskningen at gøre, eller rettere, det har deres forfædre. Forskerne leder nemlig efter urin og afføring fra klippegravlingernes slægtninge. Nogle af efterladenskaberne er mere end 40.000 år gamle, og via møgresterne, så at sige, så kan man se, hvordan vegetationen var dengang, og dermed blive klogere på klimaets udvikling dengang og nu. Ikke så skidt endda. Landmanden her er blevet meldt til politiet af Tønder Kommune. Han har ventet så længe på en miljøgodkendelse, at han er begyndt at udvide sit landbrug uden tilladelse. Se TV Syd. Jeg elsker at se fjernsyn i den forstand, at jeg ser på ting, som inspirerer mig helt vildt, både visuelt og musikalsk. Mit arbejde og det, jeg lader mig inspirere af, det skal være kvalitet, det skal ikke holde det ud. Det skal være superlyd, og det skal være det lækreste billede. Vil du også have superlyd og billede, så køb Danmarks billigste digitale tv-pakke med HD-TV. Før 149 kroner, nu til kampagnepris kun 99 kroner om måneden. Bestil på 70 13 21 21 på kanaldigital.dk eller besøg en af vores forhandlere. Kanal Digital, det er også med det bedste tv. Som advokat er jeg glad for, at Danmark som det første land i verden nu indfører digital tinglysning. For fremtiden vil du kunne få et skøde hurtigt, elektronisk og næsten automatisk. Men husk, at et skøde er kun en kvittering for det, du allerede har købt. Der, hvor du og din advokat skal være opmærksom, er, når du underskriver købsaftalen. Det er her, du køber, og derfor også her, vi kan sikre, at det ikke går galt. Så tag din advokat med helt fra begyndelsen, eller husk i det mindste at få et advokatforbehold med i købsaftalen. Denne handel er på betingelse af min advokats godkendelse. Så er du sikret. Læs mere på Derfor Advokat nu.